Okay. Hej alle sammen. Det er Marie og Amanda her. Vi er kommet til Elleskovstien, hvor vi har tænkt os at udforske, om der er genfærd. Som har brug for at tale igennem os. Og hvis de vil overtage vores krop, så må de godt gøre det. Nej. Hvis spøgelserne overfalder os, så har vi et våben her. Let's go. Hvorfor så det er fucking koldt? Fabio er vores kameramand. Jeg kan ikke se en ski. Skal nu efterforske Thomas genfærd. Vi er de værste ghost hunters i hele verden. Thomas! Det ved jeg går og snapper. Gør det! Ja. Thomas, hvad fuck? Au! Sagde jeg noget? Hørte du Thomas sige noget? Jeg sagde det. Hvad for her det? Er det funny? Så kan man sige. Hvor fuck er det? Du tænker, at du klarer at gå sådan. Thomas! Seriøst, jeg tror han, altså... Jeg tror han er faldet op. Ej, det er faktisk, den ligger drukket ud. Hvor? Ah! Thomas, kom op fra vandet. Ej, det var... Det lyder som om, der er nogen, jeg løber. Det er der, du skal ind, Thomas. Du skal base. What? Thomas hopper der op lige nu. Kan I se det? Hvor er det vildt. Thomas vil gerne hjem. Han er bange. Det betyder, at det er meget. Thomas vil hjem. Ja, du kan godt redde. Thomas er nu nede igen. Safe and sound. Det ligner udluftning til en bunker. Nå, det der, ja, det er en brandspand. Ja, der kan redde. Der er pat på det der. Ja, det er et vandsystem dernede. Wow. Uhyggeligt. Mucho uhyggeligt. Så du ansigtet? Var der et ansigt? Ja, helt bag den der plade. Så du, synes det? Du skal ikke løbe. Fuck, banditos. Jeg skal se for mig at blive bange, for det her er jo ved at være. Så må du. Man kan se det. Ej, hvor uhyggeligt. Det står vel der. Jeg får et spøgelse på videoen nu, jeg ved det bare. Creepy. Så gør vi det igen, piger og dreng.
skal have noget til at gøre videoen dramatisk, ikke? Jeg kan godt mærke min næse. Kold. Det er rigtig godt i covid-tiden, når min næse begynder at løbe. Gå lige ind til. Jeg får en chok af det der. Jeg får en chok af skide. Og man tænker, ej, jeg skidt der noget, vi bliver gjort. Det har jeg heller ikke. Nej, men det gør vi ikke, når det kommer. Der ligner et spøgelse! Det er et tegn. Spøgelse i spejlet. Hvad spørger du? Der er spøgelse, Fabio. Det må du stoppe. Jeg kan ikke tage det seriøst. Jo, jeg vil syge godt op. Men det, Nej, tør det der. jeg har bare fucking ondt i lårene. Ja. Nævn mig lige et fitnesscenter, jeg kan gøre det i. Jeg har bare været ude at løbe. Det her, det er sådan et sted, hvor der i zombiefilm bare er pakket ved zombier. Det er med, der er vokset træ midt i det hele og rundt i ting. Det er derfor bare vokset træ op af asfalten. Helvede! Wow. Amanda, sluk lyset. Det håber jeg. Hvorfor slukker det ikke? Koldt er det her. Det kunne være sjovt, hvis det er koldt, ikke? Åh nej. Woo! Hvad er der derinde? Newsspot. Jeg tror, der skal gå snivspot, ikke? Ja, eller? Det er et ret lille område. Kage, kost, creepy. Jeg faldt næsten. Det var fake. Vi skal have noget drama i vores video. Thomas, kan du ikke lige falde, så vi kan få noget drama? Det var fandme. Altså, jeg kan godt mærke, at jeg skal bare holde min kæft, og så bare lade mig med at sige noget. Lige der træder patter. What the fordi du er blevet skåret? Censored. Oh, it can be in the video. Ja, bare Hallo? Er der nogen herinde? Svar mig, hvis I kan høre mig. Giv mig et tegn. kald på deres navne, alle de der navne, de har. Michael Jordan. What the fuck? Kobe Bryant, are you in here? Ja, Kobe. Der er ikke en eller anden hjemløs. Der lugter suspicious herinde. Hvad var det her? Creepy. Det er slet ikke creepy. Åh, god! Her tror jeg godt, vi kan komme ind. Hvis man stikker hånden ind og så åbner op indenfor. Det der lille vindue der, kunne man godt komme ind af, tror jeg. Det der vindue deromme. Kan man ikke komme ind til det der lille vindue? Nu går Amanda derind. Hendes numse er for stor. Numse er for stor. Nå, det var den ikke. My ass is too big. Det er det ikke herinde. Hvorfor hænger der en ærte i? Der hænger en ærte i spindelvævet. Så kommer Fabs ind.
Oh, damn! Hvad? Har du åbnet døren? Hvad? Han har åbnet hoveddøren. Toilettet, hvis der er nogen, der skal brække sig. Det er pænt herværk. Er der bomber? Det tror jeg ikke. Nej, jeg ved ikke, hvad der er. Nej, det er det. Det er faktisk, jeg tror, man må stadig stille ud til at overholde. Hvad laver der nu? Det spejl ser også helt fint ud. Der er nogen, der sidder oppe og sådan et spejl. Et spejl siges at være portalen til helvede. Bloody Mary. Bloody Mary. Jeg står faktisk lige her, men jeg har ikke min period. Hvad fanden inhalerer vi herinde? Syng en sang. Syng. Rap en af dine sange. Ja, lækkert. Hvad må jeg tisse? Ligner meget blank der. Jamen, jeg tænker sådan, at tisse der. Okay. Der er ingenting derinde. Jeg tror, det er den der. Den her lige sådan her. Det er en Men okay, det I skal gøre, det er, at I går så ind, når I går her, og jeg går så ud der, i det jeg I går ind. Ja. Ja, så det er mig, der skal. Men jeg skal jeg gå ind først, eller? Ja, altså Det kan man jo ikke. jeg kan ikke slukke min lampe. Hvad skal jeg gøre med lampen? Du skal instruere mig meget for det. Okay, Men men jeg klar. har det så. Jeg er totalt. Kom så. Nu spørger vi ud i rummet. Og ser om der er en fryser til stede. Hvis der er nogen til stede, så giver os et tegn. What? Ej, der kommer noget herfra. Er der nogen? Du bliver aldrig skuespiller. Du står bare... Hvad? Ej, med det største svin. Du står bare sådan her. Vi starter med at banke. Ja. Tæt på. Jeg håber ikke. Ja, det er godt gået. Jeg har allergi. What's up? What it is? Du går Det er til. helt sygt. Du går totalt til. Okay, hvis der er nogen til stede her i aften, så giv os et tegn. Hvad er det? Nej. Jeg prøver at komme herindfra. Der er ingenting. What the fuck? Jeg elsker skuespil. Ej, jeg tror det kom herindefra. Det var... Til at starte med var det fucking godt, og så var det bare sådan... Ej, jeg tror det kom herindefra. Det skader mig nok blive godt. Folk ved godt, det er spækket. Ja. Hvad var det? Hvad var det? Og jeg stod med en radiator for sådan det. Kom til stede. I'm 11, so shut the fuck up. Det var sådan et spøgelse med lyd. Jo, jeg spiller sådan her. Hallo, og så lige om lidt, så er det bare sådan, hallo, I skal ikke være herinde. Hallo. Jeg elsker den måde. Luk an! Er der ikke en af dem, der sådan knirker? Nej, det er nogle gode døre. Det er nogle gode. Lås den til venstre, så kan du tage det. Det er også de gode døre. Det er godt med det her.
Det der er så lidt. Ellers tak. Jeg har ikke lyst til at kigge på det. Nå, det var æderkopper. Er det Michael Myers? Hvad står der? Her arbejder Sunde. Området er overvåget. Er det? Det står der. What går det igennem? Hvad var det? Hvad? Var det dig? Det var mig. Jeg tror faktisk ikke, der er noget der. Ej, jeg gider bare ikke ned ad en trappe. Det er dejligt for ens ben. Jamen, jeg har det fint nok med at gå op og ting. Det var nedad. Det er sådan... Vores kameramand siger alt for meget. Du har ikke været ude og løbe 2 dage i træk. Prøv lige at se på budet, det der. Skat! Nej, jeg skal ikke sådan. Hvad er der under gulvet? Jeg prøver at tænke på, hvis der bare er vand under gulvet, mand. Det tror jeg faktisk, det er. Ja, det er... Pas på vandsengen. Pas på. Jeg skal ikke stå Der lugter ikke godt af den, eller er det bare mig? Jeg har lige bøvset. Jeg fryser. Nej, jeg har... Vedligehold. Det er vedligehold rigtig fint, det her. Det er den livet ligger. Nej, 215 er nogen, der spørger mig. Jeg gider ikke at gå længere ned. Så skal jeg gå op igen. Vi skal lige skrive, hvad har Ja. Du er også den mest at rette altså alle sammen. Nej. det var sødt af dig. Han er skoliosis. Jeg er skoliosis. Seriøst? Jeg skal lige løse op. Har du det? Jo, men åbent det. Pas på, den er hård. Nå, jeg troede, jeg havde låst den op. Vi ses, Bloggen. Ses! We are der her. Farvel, Bloggen. Det her var mit trip. Farvel! Hej. Han kan komme ud! Nå, så må vi bare efterlade ham der. Åh gud, åh gud, åh gud, åh gud. Hvad fuck har du siddet på? Nej, det er ikke. Den der, lige der. Skal jeg se din numse? Så har jeg en undskyldning for at kigge på din numse. Skal vi gå til en varm bil nu? Nej. Ja.